det blev en sejr på 57-84 til Hørsholm i Værløs mod et Værløshold, som kæmper utrolig godt for sagen. Det var en rigtig seværdig kamp med to hold, som virkelig gik til den. Og også lidt hårdt spil ind imellem. Vi forsøger at få fat i debutanten, Sandra Winkel, med det samme her, efter det lige får lov at sige tak for kampen. Sandra, hun spillede sin første dameligakamp, scorede 2 point. Og vi hører, hvordan det var. Sandra, må vi snakke med dig? Sandra, først tillykke med debuten i Dæmligaen. Tak. Hvordan var det at spille kampen? Det var virkelig fedt. Det var rigtig fedt. Og det var altid dejligt med en sejr, så ja, det var lækkert. Du kommer ind allerede efter 8 minutter og får lov at få mange minutter i dag, og du får scoret også. Hvordan er det sådan at få lov at få sådan lidt tillid fra træneren på den måde? Det er selvfølgelig rigtig fedt. Altså, det er jeg da glad for, at det ikke bare er 1 minut, jeg kommer ind, ikke? At jeg får lidt mere, så ja, fedt. Og det var en hårdt spillet kamp, altså der bliver gået til den hele vejen igennem? Ja, helt klart. Så det er jo et godt hold, så der de er aggressive i forsvaret, så det er en hård kamp, men det er godt. Tillykke med det. Tak. Og vi tager lige fat i et par af de andre her. Se om vi ikke kan finde en Marie-Louise Blyme måske. Marie-Louise Blyme, må vi snakke med dig et øjeblik? Et par gange i løbet af sæsonen skal vi jo snakke med dig, hvor du ikke står og tuder. Fordi vi har vundet et mesterskab. Så. Der er ikke så meget at tude for i dag. Jeg tror bare, at den her skulle hjem, og det er fint. Det var en god kamp, der bliver spillet til. Ja, der bliver gået til den fra begge sider. Det er fedt at have noget fysisk modstand. Så er det fedt at spille. I vinder med 23 point til sidst, men det er ikke en let kamp. Altså det, I gør det på 2-5 minutters perioder, og resten der bliver det spillet lige op. Ja. Jamen, Værløse spiller godt, tager den godt til kurven, og jeg tror også lige, vi skulle have noget kamppause ud af benene. Jeg ved det ikke rigtigt, det skal ikke være nogen undskyldning, men Værløse gjorde det godt. Og så har vi en kamp på onsdag, DM-revanche mod Stævnskredhold, som måske er lidt svækket, men samtidig også kan smide utrolig mange point i kurven lynhurtigt. Hvordan ser du den kamp? Jamen, Stævnskred har en masse spillere, man altid skal regne med, kan score, så vi skal være klar 100% fra start af. Tillykke med dig i dag, og held og lykke på onsdag. Tak. Og så ser vi lige, om vi kan finde Jesper Kronehøj lynhurtigt, hvis ikke. Det kan vi godt, han sidder herovre. Jesper, må vi få dig et øjeblik? Jesper, snak lidt om kampen i dag. Jamen, jeg synes, vi leverer en ganske hæderlig indsats. Vi arbejder hårdt. Vi spiller mod et hold, der har nogle gode spillere. Nogle gode spillere, der kan skyde og drive og gøre det lidt svært for os i forsvar. Men jeg synes, vi har forholdsvis god kontrol over kampen, selvom vi i perioder spiller bedre end andre. Jeg synes, Værløs gør et rigtig godt job i det her. De går ud og virkelig kæmper igennem, og får vi også frustreret os en gang imellem. Ja, altså, der sker lidt det samme, som der gjorde i Åbyhøj, hvor vi i første periode virkelig maser på og spiller højt tempo. Og jeg tror, det var deres reaktion på, at vi var forholdsvis stort foran. Og det var vi så ikke så gode til at håndtere, især i anden periode. Synes jeg, vi afslutter for hurtigt, spiller rodet i angrebet. Så selvom der kommer pres på, så skal vi kunne komme op og spille i det tempo, som vi gerne vil, og håndtere situationen. Men altså, vi spiller jo mod et godt hold og nogle gode spillere, så jeg var godt klar over, at vi ikke vil score 30 point i alle perioderne, men vi havde momenter, der var gode, vi havde momenter, der var mindre gode. Vi så prøver at se lidt frem til på onsdag, hvor vi spiller mod Stævnskade. Hvordan ser du den kamp? Jamen altså, vores approach, Mads, det ved du, den er den samme hver gang. Vi skal ud og yde det, vi kan, og gøre de ting, vi ved, vi kan hver gang. Og så skal vi måske spille med en lille smule mere omtanke i nogle situationer. Og i andre situationer skal vi gøre det, vi gør. Når vi bliver bedre til at strække 40 minutter sammen, så bliver det endnu sjovere end nu. Men altså, vi er stadigvæk godt kørende, og vi vinder en kamp rimelig komfortabelt, og det er jeg glad for.
Jesper, tillykke på tegn, og held og lykke på onsdag. Tak for det, Mads. Jeg glæder mig til på onsdag. Det bliver sjovt. Det tror jeg på. Tak. Og vi siger tak her fra, fra hallen i Værløse, hvor oprydningen allerede er godt i gang. Og vi ses naturligvis på onsdag, hvor vi hænger vores mesterskabsbanner op i Hørsomhallen. Og har alle mulige ting på plakaten. Det glæder vi os til. Så tak fordi I kiggede med. Og god søndag aften.